Side 5, opgave 1. På opgaven står der: mål og tegn linjestykker. Et linjestykke er en lige streg, ligesom disse. Du skal måle disse linjestykker og skrive, hvor lange de er her. Du skal bruge din lineal. Husk at lægge 0 på linealen op til starten af linjen, og så mål, hvor lang den er. Vi kan lige se på den her sammen. Vi lægger linealen op, så 0 er der, hvor stregen starter. Og så ser vi, at stregen er 6 cm og 1, 2, 3, 4 mm lang. Det skriver vi som 6,4 cm her. 6 betyder 6 cm og 0,4 betyder 4 mm. Her til højre på opgaven er det omvendt. Nu har de skrevet, hvor lange linjerne skal være, men du skal tegne dem, så det passer. Her skal du tegne en streg, som er 4,9 cm, altså 4 cm og 9 mm. Prøv, om du kan lave resten af opgaven selv.